Meldinger fra Vordingborg vidner om akutte allergiske reaktioner og respirationsproblemer. Sæt dig tilbage på din plads. Nu! Du kan aldrig vide, hvornår verden forandrer sig. Den øjenvidner fortæller, at symptomerne kom efter et voldsomt regn. Men når den gør, skal du være klar. Hvad er det, regn? En virus. Hvor skal vi hen? Nød! Nød! Vi er der om lidt! Kom. I sikkerhed her. Det er mindst for det eneste. Der er ingen, der må finde Rasmus. Han er nøglen til det. Jeg kommer tilbage så hurtigt, jeg kan. Jo, ja. Nu er det gået 5 år. Min far kommer, ikke? Han blev ude af mig. Vi tager dem med. I ved, hvor der er mad. Alle blev slået ihjel, da regnen kom. Men var I død med det samme, Gina? Og smidte en helvede masse, I selv kræftede af. Gennem den bunker i den solnedgang. Det eneste, jeg er ansvarlig for, er Rasmus. Så tror jeg, verden er som før. Det er den ikke. Hvad? Hvor er du så skøj? Hvad fanden er I for en dyr? Hun er smittet. Bare dens fod rødt vand. Fucker med dig, Marcel. Ej, jeg er hundre. Jeg snakker af hende.